Velkommen til denne tekniske guide om iRobot Roomba E5. Vi er Kelatos Informatika, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez, 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. Hvis din iRobot Roomba E5 kun holder strøm, når den er tilsluttet, kan det være en indikation på, at batteriet er defekt eller er der et problem med opladningssystemet. Hvis dette ikke bliver repareret, kan det føre til, at din enhed bliver helt ubrugelig, og du vil ikke kunne rengøre dit hjem effektivt. For at udføre reparationen skal du have nogle grundlæggende værktøjer ved hånden. Du får brug for en stjernes kronerugetrækker, en flads kronerugetrækker, et nyt batteri, et nyt filter og en ren klud til at tørre komponenterne af. Først skal vi åbne din iRobot Roomba E5. Tag stjernes kronerugetrækkeren og S-kroneru de 4 S-kroneruer af bunden af enheden. Vær forsigtig, så du ikke beskadiger S-kroneruerne, da de skal bruges igen. Når S-kroneruerne er fjernet, kan du forsigtigt løfte bunden af og få adgang til batteriet. Det næste S-kronerit er at finde det defekte batteri. Du kan se det tydeligt, når du har åbnet enheden. Afmonter de kabler, der er tilsluttet batteriet, S-kroneruerne, der holder det fast. Vær opmærksom på ikke at trække for hårdt i kablerne, da de kan være S-kronerøbelige. Når batteriet er fjernet, skal du tage det nye batteri og montere det på samme sted. S-kroneru det fast med S-kroneruerne og tilslut kablerne korrekt. Husk at sikronere, at forbindelserne er tætte. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. Når batteriet er på plads, skal du også overveje at skifte filteret. Dette kan hjælpe med at forbedre din Roombas ydeevne. Tag det gamle filter ud og indsæt det nye, inden du lukker enheden igen. Når alt er samlet, skal du sørge for at S-kronerugebunden ordentligt på plads. Tjek enheden for at sikronere, at alt fungerer som det skal, og lad den oplade i et par timer. For at forhindre, at dette problem opstår igen, er det en god idé at holde din Roomba ren og fri for støv. Sørg for at rense børsterne regelmæssigt og skifte filteret hver 2 til 3 måneder. Dette vil hjælpe med at forlænge levetiden for din enhed. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.